Modtag dette hellige korsets tegn både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Sandens fadergård forsager du djævlen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn og herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pin under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Vil du døbes på denne tro? Sander Skræddergaard. Jeg døber dig i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Så kan du tage jer. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Fader, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden, og skænket dig syndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evigt.